Sie können wir haben. Oh ja, war schon. Man's not cold. Ich gucke wie mein Musikvideo. Du bist da dann vor. Das war. Hallo. Lisa, melden Sie nennen den mega berühmte Musikvideo schon vor. Aber wo hielt es dann? Ah, okay, fangen wir mit dem Stich. Na, der halt. Jeg synes sgu, det er tilpas. Ja. Så synes jeg, skal I bare filme alle mulige fucked up klip. Nej, hvor det sneer. Hvor det sneer. Det var så fucking sjovt. Jeg kan ikke lade være med at grine. Det var så pisse sjovt. Det var mig og Axel, der stod bag ham der og gik. 5 dage, 5 dage. Stop. 5 dage. Blev pranket. Nej, stop. Blev pranket for hårdt. Det var så fucking sjovt. Jeg kan ikke være med at grine. Det var så pisse sjovt. Heller gik en Stephanie. 5 dage. Ja, jeg står bare et andet sted, og så klipper også det der ikke ja. Hvor skal du? Jeg kan jo være derovre ved tunnelen. Ja. Ej, ned i den. Ja, ned i den. Nej, nej, så man ser sådan, man ser hvor vi væk tror ind i den, hvor jeg filmer ned på dig. Og så ser man, hvor jeg filmer udefra, hvor du sådan kigger ned. Nej, ej, det kunne være fedt. Hvis jeg står oppefra, fra starten af ultimaten, og filmer ned. I don't know, måske er det din mor. Hvad så hopper jeg på? Okay, fuck. Jeg elsker tennis. Jeg elsker tennis. Nu er der gået 3 dage. Nu har I opdaget, hvem der er G. Han er venner lige. Så nu er han fredet. Fail. 5 dage. Det var så fucking sjovt. Jeg kan ikke lade være med at grine. Det var så fucking sjovt. Heller ikke en Stephanie. 5 dage. Nå, stop lige. 5 dage. Nej, ikke. Nej, jeg klipper bare lidt derfra. Det gør du bare selv. Ja. Jeg prankede så hårdt. Det var så fucking sjovt. Jeg kan ikke lade være med at grine. Det var så pisse sjovt. Heller give en Stephanie. 5 dage.